jeg har muligheden for at løbe, så løb. Bare Nico. Ja. Ej, vi fik ikke smidt miner. Jeg ramte en i hovedet med Lord Dimas. Jeg mangler et scope. Er der en af jer, der har et scope? Jeg har ingen. Jo, jeg har en, kom her. Nå, hvis så kan jeg få den på mit Lord Dimas. Jeg kan have her med. Kom her. Bare løb, Nico. Du har ingen armer, så du dør fucking nemt. Okay. Det skal komme over også. De har ikke sygt meget side, som man siger. Han er low, ham der. Bare løb, lad os løbe. Lad os se, om vi kommer op i det telt, der vi var ved før, så lige så Nico han kan få en armor deroppe fra. Ja, der får der bare 6 legendaries deri. Jeg ved ikke det. Kan det ikke bare have været sådan i Shattered Skies? Ja, det Nå, jeg skal lige ud og lade nu er du opsat. Jeg fik 7 den her gang. Standard. Jeg har brug for ammo i stor stil, så vi skal have eddermame at slå nogen ihjel, når vi kan. Det var ikke et dårligt sted, vi stod før, vi blev bare sandwiched. Det var egentlig en god bakke at stå på den. Ja, det var det. Hvis man ikke bliver sandwich. Ellers skulle vi bare... Har du stadigvæk dit AC? Ja. Det er lige før vi bare skulle sætte den, og så den ene side er fuldt perfekt. Ja, fordi vi er inde midt i cirklen. Det er lige præcis. Lad os gøre det. Op på toppen, og så flyver vi den. Ja. Jeg skal håbe på, at der er noget fucking ammo og et skjold, eller en armor til Nico derinde. Yep. Det kan være, at det der telt her, det saver os anden game, hvor jeg ikke har noget armor, så gik jeg ind til, så fik jeg en. Men kan man ikke få bedre armor end det der soft der? Det tror jeg ikke. Not looking good. LX3 her. Bad feels, men jeg fik noget, jeg kunne bruge. Jeg fik en medium sight til min... medium range til min Lord Dimas. Det er godt nok. Lord Demonus. Holy shit, det blæser. What the... Du skal bare take care, Nico, fordi du dør som spørgende. Skal jeg bare sætte den her op, eller hvad? Ja. Så hvad jeg lige gør? De der, de var 100 p værd. Så vil sige, at jeg ligger nogle miner i det telt. Jeg kommer med. Jeg kunne faktisk også lægge nogle miner. Jeg har 5 af dem. Ja, nemlig. Pas på, når du går ud her, så ikke lige gå ud. Pas på om på min side, så der har jeg lige lagt den. Lad os løbe. Hvis de går ind i det telt der nu, så er de døde. Og hele vejen rundt om den også. Der ligger 4 miner inde i teltet. Ja. Hvor er han af? Der er sådan 2 sten. Han løber bare mod øst. Der kommer en, der løber på vej hen mod teltet. Ja, jeg så. Det bliver godt. Lad os gå ind i det. Let's go. Vi sidder bare som tilskuer, altså. Han løber bare. Ja, lad os håbe, man går ind i det. De skal ind i teltet. Det ser sådan ud, drenge. Allah! Allahu Akbar! Død ikke? Jeg tror, jeg kunne måske igen der. Hvordan døde han ikke af det her, vel? Hvis det havde været Google, så tror jeg, at jeg havde død af det. Det er en ting. Fucking så kan hvorfor?